Så blev det 23. december, og jeg skal selvfølgelig også holde min lille nytårstale, nu når jeg er blevet blogger, og det blev jeg jo i august i år. Kontraktblogger ved Writer's Notebook, og det er jeg pavestolt af, og det giver mig en vis form for glæde at kunne skrive, og kunne rådgive, og bare at kunne komme ud med det, jeg gerne vil. Det har jeg altid været rigtig god til, lige siden jeg var lille. Der har jeg elsket at skrive. Jeg skrev utrolig mange historier. Det kan jeg også læse en af historierne en dag og sætte ind i min blog, som jeg skrev i folkeskolen. Det var både eventyr og noveller og ja, hvad jeg ellers kunne finde på at skrive om af genre. I år der er der sket en masse, men det, som der egentlig er sket allermest af, det er, at jeg har arbejdet. Jeg er utrolig lykkelig for, at 17. december i år, der kom jeg i mål i 2018. Jeg havde faktisk aldrig troet, at jeg ville klare det her år. Så jeg starter simpelthen 2019 fra scratch og kan arbejde mig videre. Og det er jeg bare utrolig taknemmelig for. Jeg vil ikke komme nærmere ind på, hvorfor jeg er så glad i den her video. I må læse jer ud af det. Men jeg ved bare, jeg vil sige til jer, et godt råd, det er, be good. Hvad betyder det, jeg hele tiden skriver? Jamen det er, hvorfor brokse over, at det regner? Hvorfor brokse over, at hunden er løse? Hvorfor brokse over, at det støver? Hvorfor brokse over, at alt muligt? Jeg kan ikke engang komme på noget, for jeg er verdens dårligste til at brokke mig. I kan godt snakke om det med jeres bedste venner, men konstant at ankomme til steder i butikker og træningshaller, og hvad ved jeg, og så starte med at brokke jer over, at nettet ikke er oppe, at lyset ikke virker, og parkeringspladserne er dårlige. Altså, det er bare en mega dårlig start på negativ energi ind i jeres krop. Be good betyder, vær nu god. Se det positive i alting. Det er godt lige at få lidt regn til jorden. Det er godt, at der lige kommer lidt frost, fordi så kommer bakterierne væk. Tænk happy thoughts. Få jeres glæde ind i jeres hoved, i stedet for negative tanker. Fyld jeres hoved med happy thoughts. Jeres yndlingsmad, jeres yndlingsmål, jeres det, der gør jer glad, jeres yndlingsmand, jeres børn. Fyld jeres hoved med glæde, for det er det, livet går ud på. Væk med al brok og negative tanker. Det er det, som har gjort, at jeg har klaret 2018 på havregrød, hest, hest, hestelort, hestestævner, hestetræning, hestekunder. Jeg har kæmpet, og jeg elsker mit job, men det er hårdt at leve på ingenting og kæmpe og vide, at hvis der falder en hest død om, eller bilen kører gal, jamen så er jeg på skideren. En ting, der vælter, jamen så er man på skideren. Det vendte den 17. december i år for mig. Nu lykkedes det at komme i mål. Et af delmålene, så mit 2019, det starter fantastisk. Men det er ikke kommet ved held. Det er kommet ved happy thoughts, fight, fight, work hard. Altså være flittig, flid af vejen frem og hold fast i dit mål og være et godt menneske på vej til dit mål. Ikke dolk folk i ryggen, vær loyal og undgå alt, hvad der hedder grådighed og illoyalitet og løgne. Det er ikke vejen frem til succes. Det er ligesom at pisse i bukserne, rent ud sagt. Det er dejligt lige til at starte med, når du er grådig og får en masse penge, men det vil altid komme retur til dig ikke at være et godt menneske. Så husk, mit råd til dig, det er ikke
at være grådig, ikke at være illoyal, ikke at være løgnagtig og ikke at slikke alle mulige røven, fordi at så tænker du, nu kan jeg sælge en hest til dem, og nu kan jeg komme ind i varmen med dem. Vær et godt menneske og arbejde dig frem. Vær sammen med dine kunder og leverandører og mennesker, fordi de tror på dig og ved dig det godt. Ikke fordi de vil udnytte dig og tage dine pengepung. Be good, det indeholder altså meget, men det er meget, meget simpelt. Vær et godt menneske, det vil sige at give mere, end du tager i livet. Mit råd til jer. Over and out.